ratings, even hos sejr over West Ham. Og allerede efter 4 minutter spil opstår situationen, der er pinlig for Collins. Efter en håbløs ringe tilbagelægning er der frit slag på Grabniak, der let kan udplacere Jussi Jaskelainen. Fordi der er god udkommelse, er det anden gang i sæsonen, at Collins laver denne brøler. Første gang var i 3-0 nederlaget til Swansea i anden spillerunde. Så gjorde hans walisiske landsmand det bedre. Jack Collison sætter en velkvalificeret afslutning afsted efter et godt løb. Collison er for nylig vendt tilbage efter et halvt års skadespause. West Ham havde bolden i sammenlagt 2/3 af kampen, men Reading var alligevel det mest nærgående hold. Først banker Jim Carter-Jan bolden på overliggeren, og derefter er det Jimmy Kebe, der er tæt på. Collins får dog en ven, der kan hjælpe ham med at købe kvejebejere. Den ven er Ricardo Vaste. Der er ingen undskyldning for ikke at score på denne chance. Men når man ikke gør det, tæpper man fodboldkampe. Reading får en meget vigtig